om det, hvad? Ja. Jeg vil gerne tale til dem i dag om mit forhold til Gud. Jeg tror, det kan interessere en del. Og det er jo ikke helt almindeligt forhold, men det er alligevel et forhold, der engang vil blive almindeligt. Det, jeg har oplevet, det vil alle mennesker komme til at opleve. Alle de, der har eksisteret før mig, har noget, og dem, der kommer til at eksistere efter, vil aldrig opleve. At det er jo det, som verden i øjeblikket der er svært med at opleve netop den store fødsel, som jeg kalder det. Så det gælder jo ikke blot for et menneske, men det gælder også for kloderne. Og jeg kan sige, at jordkloden, den er i øjeblikket inde i den store fødsel. Og denne fødsel, ja, det er ikke noget øjeblik, for det drejer sig om 3.000 år, om så længe vil det vare. Og det er derfor, at vi er kommet ind i en så kolossal eksplosiv udvikling, som det viser sig. I dette århundredes begyndelse, og navnet omkring 1920 osv., der kom det vældige kosmiske stråler ind over jorden. Disse kosmiske stråler har befordret, altså den kolossale udvikling, der er fundet sted inden for videnskaben, navnet den materielle videnskab. Der er jo fundet kolossale opfindelser sted, og menneskene er blevet, hvad kan man sige, de behersker sig at sige naturens kræfter, og de har udviklet sig kolossalt. Og det, der i særlig grad gør sig gældende, det er jo udviklingen af forsvaret, udviklingen af våben, mordvåben. Man kan sige, det er det dræbende princip. Menneskene har i den korte tid her i dette århundrede udviklet sig helt nedefra at kunne bruge det almindelige gevær så op til at kunne sætte naturens kræfter i bevægelse. Nu dræber man ikke blot med, det er ikke med buer og pil eller gevær eller kanoner, men det er derimod, kan man sætte naturens kræfter i gang, millioner af hestekræfter i gang, og man kan udslætte hele millionbyer med dets befolkninger og dets kulturområder. Det er jo en kolossal vækst af det dræbende princip, og der findes ikke noget som helst sidestykke til denne udvikling. Det er altså det, der er noget længst frem, det er den menneskets evne til at dræbe. Hvorfor holder det, går det nu så stærkt? Hvorfor skal det menneskene sådan i den grad udvikle sig til at dræbe? Det skal udvikle sig til at folde alt det mørke ud. Mennesket består jo af to sider. Det har jo en begyndende menneskelig side, som er noget udviklet. Og så har det resterne fra den gang, de var dyr, at den dyriske natur i mennesket. Og den dyriske natur i mennesket er altså den, at der er egoistisk, der er og dræbende, den skal kæmpe for at leve, det er jo nemlig loven i dyreriget. Den må man dræbe for at leve, den må man forsvare sig og angribe. Men mennesket er jo noget længere frem, og vi skulle jo nå frem til at komme ud af denne angrebstilstand og forsvarstilstand. Men for at mennesket kan udvikle sig, og for at de kan nå op til fuldkommenhed, der er det nødvendigt, at der kom en virkelig stor åndelig kraft i verden, og så kunne sætte i gang med hele udviklingen. Og det er jo nemlig sådan, at man kan ikke ændre menneskene med foredrag, ved bøger og ved analyser. Det er ligegyldigt, hvad man ville foretage sig. Det er ganske udelukket at få mennesket forvandlet fra dyr til mennesker. Det kan kun ske ved, at menneskene kommer til at få deres natur ud. De får erfaring for, hvad der er godt, og hvad der er ondt. Det er jo nemlig nydelse og kundskabens fag. Det er jo det daglige liv. Der handler man jo fra den bevidsthed, man har, den udvikling, man har. Og der er altså, opdager man så, at nogle af vores handlinger var dårlige, andre handlinger, de var gode. Og efterhånden, så lever mennesket igennem en sådan periode. Altså i mange liv, det er, hvad der er godt ud. Men nu er det jo også særlig grad kommet frem, at denne udvikling med mørket i verden. Dette mørke i verden, det kan man ikke komme af med, uden at det får
dræbt sig selv. Krigen er i færd med at dræbe sig selv. Alt det mørke må dræbe sig selv. Og det kommer jo af, at når menneskene, de der gør det onde, altså hvad man så end lærer, ja, også når man gør det gode, så er loven sådan, at man får tilbage det, man gør i andre. Den skæbne, vi har, har vi allerede selv været årsagen til igennem tidligere liv. Om det nu er noget godt, vi har lært, så er det en god skæbne, vi har. Tilsvarende altså god skæbne. Er det noget dårligt ondt, vi har lært, så får vi tilsvarende ondt skæbne. Og sådan har det gået nu i mange, mange år, hundreder. I de tidlige år, hundreder før dagen, der har udviklingen ikke været meget fremtrædende. Det ene år, hundreder, gik næsten som det andet. Det er først nu i det 20. århundrede, der ser vi, hvorledes udviklingen har taget fat, og det er med eksplosiv kraft. Og som jeg nævnte før, har det udviklet sig op til kulminationen af det morderiske, det dræbende princip. Ved siden af denne udvikling har kristendommen eksisteret, og andre humane religioner har eksisteret, og derfor tusinder af talestole verden over blev præget, du må ikke dræbe. Du skal elske din næste som dig selv, osv. Vi ser, det har ikke virket. Og der ser vi jo igen, altså, ja, det har virket til en vis grad, men vi ser, at det kan ikke omvende menneskene, det kan ikke forandre menneskene. Altså er den virkelige forandring af menneskene deres egen oplevelse af det, de har gjort imod deres næste. Det bliver jo det, der forandrer menneskene. Når de så har oplevet det, og det er jo navnlig, når de har øst lidelse ud over deres næste, de har begyndt at plage deres næste, har bedraget og løjet osv., og så får de jo det tilbage. Så får de sådan en skæbne. Og vi har jo set i koncentrationslejrene, eller altså, vi har jo i hvert fald hørt om, hvordan menneskene er pint til døde i disse koncentrationslejre, og hvor man altså dræbte en langsomt, en meget langsomt pinefuld død. Og de blev sultet ihjel, og vi blev sekteret ihjel, og blev altså på mange, mange mærkværdige måder pint og plage. Disse mennesker var måske sygt, ja, men det var da rare mennesker. Hvordan kan de få sådan en skæbne? Det er rigtigt, de kan være rare mennesker i det daglige liv og så videre, men de må jo regne med, at den menneskelige bevidste er ikke blot der i dag. Den har mange liv tilbage, som der står i forbindelse med ting, som den skal have udlevet, og som den har forekaldt i tidligere liv. Det kommer tilbage så til væsenet nu. Og det er jo i særlig grad beregnet til at komme tilbage til menneskene her i dette århundrede. Se, når mennesker, altså til mennesker, man tænker sig, der har været i koncentrationslejre, mennesker, der har haft meget ulykkelig skæbne, med pint til døde og så videre, været i krig og sådan. Når de fødes igen, så må man regne med, at så er de ikke krigsbegejstrede. De er ikke begejstrede for at skal lave tortur og øre pine til andre mennesker. De hører til en anden slags mennesker, end den de var i forvejen. De hører til mennesker, der nu vil ikke have krig, de vil ikke have været med, de vil ikke have militarisme, de vil ikke have været med til at myrde og dræbe, og de regner jo med, at der må findes en vej, som end, hvor man ikke behøver at myrde og dræbe, hvor man ikke behøver at føre krig. Disse mennesker, det er dem, der er udtrykt som forårene. Der står jo, at Kristus skal skille forårene fra bukkene. Disse mennesker, der derigennem deres lidelse er nået frem til, og har fået deres karma, mørke karma, kulmineret, har oplevet det meste af deres mørke karma, det er altså dem, der i dag er fredsvenlige. Og jeg kan også nok sige, at det er dem, der sidder her i denne sal i dag, og dem, der hører med andre steder, og dem, der i det hele taget ønsker fred, ønsker at høre om de guddommelige ting osv. Det er dem, der hedder forårene. Så er der bukkene. Det er dem, der i krigen ikke har fået nogen lidelse, dem, der ikke har fået tilstrækkeligt mørk skæbne. Og de har det med, ja, vi skal have krig, vi må have forsvar, det manglede bare, man skal finde sig i det og så videre. Det er altså bukkene. Det hedder så en form, de går frem til lykke og glæde, det er bukkene. De går jo frem til lidelse. Vi ser jo tydeligt, at disse bukkene, som det hedder, når de, skal, der de ønsker krig, de ønsker, at man skal forsvare sig, de ønsker, at man skal have bedre våben. Det er så klart, at de må jo gå igennem disse ting. Det kan jo ikke nytte, det er jo sagt masser af gange til disse mennesker, at man må ikke dræbe. Altså, at de får tur nu. Og skal igennem mørket. Og der kan vi regne med, at der kommer endnu verdenskrig. Der er menneskene, det bliver ved med at komme, indtil menneskene har fået deres kulminerende karma i mørket.
Og det er jo det, der er så vældig i gang nu. Altså, her i dette århundrede. Og det er udviklingen er gået med kolossal fart. Disse kosmiske kræfter, der kom ind over jorden, de har jo altså bevirket også, at jeg for eksempel har kunnet komme til at analysere hele verdens atlet, kunne skabe oplysning om hele de guddommelige, og det er således i en sådan grad, at det står til min rådighed at kunne illustrere hele verdens billede. Hele livsmysteriet er åbenbart nu igennem mange analyser, og igennem mange, mange tusind sider. Og det er nu fordi, når menneskene har gennemgået deres mørke skæbne, og de er kommet derfra, de har hørt det foran, så er de interesserede i at høre og foredrag. Så er de interesserede i at læse bøger. Så ønsker de viden om de højere verden. De ønsker viden om kærlighed. De ønsker viden om, om det ikke er ret, om ikke det er retmæssigt at afskaffe krigen osv. Og derfor det er altså en begyndelse nu. Det vil så sige, at menneskeheden er inde i en kolossalt interessant tid, den mest interessante tid, der nogensinde har været i jordens historie. Og det vil altså sige, at nu er menneskeheden, eller man kan også sige jorden, vi må forstå, at jorden er levende væsen. Og i dette levende væsen er vi alle sammen mikrovæsener. Og når jorden nu er inde, den er inde, den har gennemlevet sin store, grove karma. Den er altså inde i den store indvielse. Om 3.000 år vil jorden være en menneskeklode, der vil det såkaldte himmelriges rige være almen gældende her på kontinenterne. Og det som man nu oplever, man synes jo, det kan da ikke være rigtigt, når menneskene de kriges, og de er altså sådan, altså videnskab og så videre, så kan det da ikke, men det man vil regne med, det er hvilket jorden selv, det er dens mikrovæsen. Vi er dens mikrovæsen, og det der menneskene oplever med deres krige, og deres mørke skæbne osv., det er kun nervereaktioner i jorden, bevidsthed, jordens organisme, grundet på, at den er inde i den eksplosive udvikling, hvor den nu skal nå frem til den højeste fuldkommenhed. Denne højeste fuldkommenhed, det er altså det, der nu bliver fremtiden. Det begynder allerede nu, fra hvor det er her, med en ny verdenskultur. For vi vil se, at vi bliver forbedret efter disse krige, der vil komme. For der vil komme ubehagelige tider. Altså, menneskene har jo så meget i sig endnu. De må have afskaffet, de skal jo alle sammen blive til forerne. Se, forerne er jo i mindre tal. Når de bliver i flere tal her i verden, det bliver de efter det. Måske efter den næste verdenskrig, eller måske to verdenskrige, så bliver forerne i flertal. Det vil altså sige, at de væsener, der vil krig, der vil have fred, men der vil afskaffe krigen, og der vil have en helt anden kultur tilstand. Så bliver de i flertal. Og når de bliver i flertal, så bliver det ikke vanskeligt, så kan udviklingen stærk. Så vil det gå hurtigt med at omdanne verden. Og vi ser jo allerede også en stor omdannelse er i naturen. Vi ser, at vilde rovdyr, de mest farlige dyr er under, at de forsvinder fra kloden, og at der er mange andre farlige dyr. Dyr, der er farlige for menneskene, når de nu bliver altså rene kulturmenneskene, at de er ved at uddø her på jorden. Og andre dyr vil fødes, som er fredelige, og som mennesker med meget større grad kan omgås. Og der vil fødes plantearter, der er en helt anden natur, der vil være med til at skabe en vældig glimrende natur. En kost. For mennesker, det er jo ikke meningen, at mennesker skal koge mad og vand, man kan sammenblande skade og rødder og stilke og blade. Det vil man også komme fra, akkurat lige som man kommer fra at spise kød. Men det er man jo nødt til forløbig at spise rødder og blade og stilke. Men den gang vil den virkelige føde være frugtkødet omkring kernen. For eksempel bananer og finkød, og så æbler og mange andre frugter vil blive udviklet til en langt større grad. Så maden vil blive, det vil blive kunne skære sig rene frugter osv. Der vil ikke være noget i fremtidsstaten, der hedder, at man skal koge mad. Der vil man kunne nyde det hele fra naturens hånd. Nå, men det hører jo nogen anden oplysning til. Det jeg vil fortælle er jo denne store fødsel, og som jorden er inde i. Altså dens forvandling, således at den nye menneskehed vil blive forvandlet. Så er det jo om 3.000 år, der har vi en fuldkommen menneskehed. Og vi har allerede den store del af mennesket skal ikke engang fødes af kvinder. Ja, det var mig.
det er jo mesteren selv, der betaler. Det er jo selvopgivet. Og nu har vi, byder vi velkommen til Jens Erik fra Horsens. Velkommen.